Det er Kom Kien her, og velkommen tilbage til endnu mere YouTubers Live, som der er rigtig, rigtig mange af jer, der gerne vil se. Og det har overrasket mig en lille smule, men what the fuck dudes, man. Jeg synes, det er mega sjovt at spille, så lad os da fyre den af med noget mere YouTubers Live. Vi skal se, hvor langt vi kan nå. Jeg ved faktisk ikke helt. Lad os lige lægge dem til at sove, mens jeg ævler bævler her. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan spillet sådan slutter. Er der en slutning? Jeg har på fornemmelsen, at vi kun lige har skrabet i overfladen i hvert fald. Jeg tror, vi når meget mere. Men lortespil 1. Jeg kan ikke huske, hvad det er for et spil, vi har gang i nu. Anyways, vi har allerede tjent $5 på det. Og jeg tror, målet lige nu skal være, at vi skal have nogle flere penge. We need more. Vi skal have flere penge. Men lad os lige prøve at se en gang her, fordi vi har test date den 31. Vi er ikke rigtig klar, så lad os lige gøre vores mor glad. Study. Derefter tror jeg, vi skal spise. Og så tror jeg, vi skal tjene nogle flere penge. Vi skal have noget bedre gear, vi skal lave nogle bedre videoer. Men vi skal stadigvæk sørge for også at få videoer ud. Er der stadig ikke set klokken hele tiden? Social network. Alright, så det var tasken. Hvorfor er du sur på mig? Jeg har lige været ude og study, og så er mega sur. Fuck dig, mor. Du er nederen. Okay, så lad os lige, nej, vi har åbenbart lige spist. Lad os se, hvad der er work. $30. Vi skal bruge $30. There we go. Jeg ville ønske, jeg kunne kigge i kalenderen og sådan noget, mens jeg arbejdede. Lave andre ting, end bare, okay, nu er det nat. Og når det er nat, så arbejder YouTuberen. Nyt gaming video. Så har vi stadig spil, der er nogenlunde populære? The Telekinetic Sailor er stadig populær. Okay, Telekinetic Sailor. Har vi lavet, vi har lavet en video af det her, ja. Så lad os lave en gameplay video. Det var den, vi lavede sidst også. Så nu mister vi subscribers. Det er usædvanligt. Det er ikke så tit, man gør det. Low resolution. Vi skal have et bedre webcam. No filter. Bidirectional mono. Altså, monodirectional burde være bedst. Men det var den, vi startede med. Den, vi købte, kunne... Jeg ved ikke engang. Det må simpelthen være monodirectional. Jeg ved ikke, hvad det giver det her. Jeg tror, det giver plus til lyden, at vi bruger monodirectional. Hvis vi har både bidirectional, så får vi ikke plus til lyden. Jeg tror, det er godt. Vi vil gerne have de her. Vi vil slet ikke have de der i hvert fald. Continue. Vi spiller TSG. Kom Keen spiller TSG episode 2. Og der er nogen, der sagde, at jeg skulle op med at skrive bitches. Og fair nok, vi skriver ikke bitches, men vi skriver dudes. Det er også mere my alley. Og så snakker vi pænt, vi holder det. Det er en familievenlig kanal der. Vi holder sproget supert. Selvfølgelig gør vi det. There we go. Okay, you start recording. Den der. Se, det var der også en, der smed, skrev i kommentarerne. Men jeg kan se på det her billede, hvad for en der passer til. Og den her passer til, og jeg tænker, at den koster 4, men den er nok også bedre. Jeg ved ikke, jo. Men så har vi godt nok kun en tilbage nu, så har vi ikke nogen til de to sidste her. God damn it! Ej, spil. Kan jeg ikke gå tilbage? Nej, det kan vi ikke. Så vi har ikke nogen reaction cards, vi kan bruge mere. Damn it. Alright. Så det er videoen. Vi er simpelthen nødt til at kunne lave bedre videoer. Jeg interest new record video quality. Det var fordi, nice. Det var fordi, vi brugte de rigtige cards, tror jeg. Men jeg skal også blive bedre til at manage min card, så vi kan lave en længere video. Jeg ved ikke. Det tror jeg, vi skal. Do you want to chat? Hvem er Eden? En kæreste. Det vil vi gerne. I should wait until this video is uploaded. Computer's working. Okay, fair nok. Okay, så kan vi ikke. Så kan vi ikke chat. Okay, men vi kan arbejde lidt, kan vi ikke? Få nogle flere penge. Ja, lad os lige arbejde 2 timer. Vi arbejder hele natten. Vi har ikke brug for at sove. Crap, vi har ikke brug for at sove, mand. Vi er allerede på 4.300 subscribers. Vildt kanal der, skider på. Okay. Now we need sleep. Jeg ved ikke, om det er bedst. Så bliver han friskere. Så jo friskere han er, når han laver videoen, jo flere de her får han. Lad os prøve at se om det er rigtigt. Telekinetic Sailor. Simpelthen. Hvem fanden vil se det på YouTube? Men det laver vi. Available powerpoints. Og alt det her, som det plejer at være. Station 1 op. Kan vi opgradere noget? Kan vi? No. PC specs. Okay, lad os lige se, om vi kan køre en lille opgradering. We need lille opgradering.
Jeg kunne godt tænke mig... Lad os prøve at se... Men det er den, vi har. Er det ikke? Jo, det er. Precio. Headphones. No, det giver ikke noget som helst. Basics. Der er alt muligt spændende at blive udgivet, men jeg tror, det er til konsoller og sådan noget, jeg ikke har. Lad os prøve, det her keyboard, det giver en sådan en mere. Lad os prøve at købe den. Compra. Microphone. Det er den her, vi har. Desktop mic. Men jeg er ikke helt... Okay, nu skal vi skal have noget at spise nu. Hov, hvor skal du hen? Take a test. Hvor går du hen? Du går selv ud og spise eller noget. Hey, vi bestod. Fint. Det er jo målet. Vi skal bare bestå. Fint. Okay, så lad os lige få et overblik over. Hvad står der her? Ny film. Game World den 10. februar. Åh, hun er... Mor er så glad for, at jeg bestod. Åh, fedt. You barely passed exam. Er mere C plus. You should study more for your next test. Her er $25. Tak skal du have, mor. Kan vi se noget om, hvornår der kommer nye spil? Det er notifications. Okay. Rulle spil. Upcoming events. 28. februar. 9. Hvor står datoen? Der. Om 10 dage skal vi til GameCon. Et eller andet. There we go. Okay, nu skal vi simpelthen ned til at spise nu. Og så skal vi lave den video bagefter. Nu har vi kun 9 af de her sataner tilbage. Goddammit. Vi har tjent $17 på den her video. Det er totalt urealistisk. Okay, 14.000 views, $17. Det er måske ikke så urealistisk igen. Fair nok. Fair and square. Sleep. Nu prøver vi lige at... vi har 16. Food hjælper os. Så jo bedre de her... Så har vi... Okay, vi har 16 nu. Great video. There we go. Vi har 16 points nu. Okay. Vi har 17 power points nu. Jeg ved ikke, om der er hovedhjælp. Available rendering points. Jeg ved ikke, om det er på nogen måde hjælp, vi købte et nyt tastatur. Kom nu. Kom, Gien spiller. Hvad det hedder det spil? Telekinetic Sailor 3. Okay, der er en lille smule rod i mine titler. Sådan går det. Sådan er det bare. Det kan vi ikke gøre noget ved. Det kan vi ikke gøre en dadel ved. Jeg kan ikke holde styr på de spil, jeg spiller. Så bruger vi den her. Vi laver den fedeste video nu. Den vildeste video. Ja, vi gør. Og så bruger vi... We found an easter egg. Murderous look. Så har vi sådan en her. Har vi kun rigtig den her, vi kan bruge? The princess was kidnapped one more time. Fedt, man. Vi har lavet en awesome video nu. Det skider jeg på. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan vi sætter den sammen. Like this. Like this. Eller hvad? Nej. Hvad? Kan vi synes det ikke? Jeg kan ikke... Der er ikke nogen god måde at sætte den sammen på, jo. Stupid. Okay, det her må være den bedste måde at sætte den sammen på. Vi har 13 points. Jeg ved ikke helt, hvad der skulle være bedst. Color. Add title. Skal vi prøve at add en title den her gang, og så color grade. Color grade er altid vigtigt på dine videoer. Vi har 4 tilbage, det er ikke nok. Okay, vi fik et render point mere måske, da vi købte tastaturet. Jeg ved det ikke. Jeg er forvirret. Der er så mange ting at holde styr på. Det er helt åndssvagt, man. Når vi gør experience end, acting, video, sound. Masser af sound. Post-production. Let me go. Pop this video. Tadam! Okay, hvad er vi her? Talents. Vi skal have... Hvad er det her? Platforming. 10% flere likes. Hvad er det? You gained 60% mere subscribers with first impressions, review, unboxing videos. Der er så meget, vi kan. Ja, det tager vi. Upgrade. Fordi det unlocker nogle af dem her. Tænker jeg, review. Den er nok ikke dum. Alright, fedt. Og så har vi nogle... You've earned a new card. Da-da. Copyrighted music clip. Det er vigtigt. Music intro. Vigtigt. There we go. Okay. Så lad os lige... Jeg tænker, vi skal study, fordi vi har den her game event ting, vi skal ud til den her måned. Og computeren vil gå stykker igen.
Altså mine hold er 4 år uden problemer. Jeg kan ikke se problemer. Der er vi ikke jo. Repair. Task complete. Hvad nu? Hvad? Hun er... Hver gang jeg studerer, så bliver hun sur på mig. Okay, vi sover. Det koster os lige $20 der. Tak for ingenting. Der er ikke jo. Lad os work. Er der noget godt? Ja, så er den der $30. $30. Result. Copyright infringement. What? $20 fine? Ignore. Pay fine. What the crap? What? Hvem er det, der ikke kan lide min video? Vi er nødt til at finde ud af det. Gå væk, gå væk, gå væk. See comments. I'm loving chilling. Ja, ja, la, la, la. Næste. Who edited this video? Haha, it's so bad. Denver. Okay, han har bandet ham der. Han er så bandet, mand. What a noob. Jeg kan ikke clear. Alright, så lad os lige... lad os lige gøre klar til at lave en video mere. Så vi spiser. Måske også sover. Og så laver vi en video mere. Vi skal måske se, om der kommer nogle nye spil. Det kunne være, vi skulle gøre det. Go shopping. Sleep også måske. Vi skal måske også study snart på den. Jeg ved det ikke. Nej, skal vi nok ikke. Det her, det er subscribers. Vi får sygt mange subscribers på den der ene video. Okay. Go shopping. Er der nogen nye spil, vi skal? Nej. Release date. Nej. Top sellers. Best rated. Nej. Alright. Så lige nu sover vi. Og så optager vi endnu en gang Telekinetic Sailor. Fordi det er stadigvæk populært. Hvordan skifter jeg... Nej, jeg skal trykke... What the crap? Choose game. Hvordan skifter jeg bare mellem spillene? Hvis jeg bare trykker her, så skifter går den helt. Jeg skal bruge de der. Alright, jeg bruger de her. Alright, fint nok. Vi laver en gameplay video. Start video. Vi har 18 points. Let's go. Hvorfor kan vi ikke få et bedre webcam? Vi er simpelthen nødt til at have et bedre webcam snart. Kom kins. Eller brug ikke noget webcam måske. Det kunne også være muligt. Kom spiller. Er der ikke et mellemrum for det? Det var der i hvert fald. Dudes. Og så et udråbstegn den gang. Yeah. Kom nu, mens vi har 18 points. 18 points. Alright, er I klar? Nu laver vi den fedeste video i hele verden. Vi har den her. There we go. Boom. Og så bruger vi... Hvad er de der professional comment? There we go. Åh, han ser så awesome ud. Okay, vi har the time before game starts, off-topic comment, eller funny comment, sarcastic comment. There we go. Har vi summary of the game. Okay, vi har 6 points tilbage. Vi laver en funny comment. Altid en funny comment. Hvorfor skulle man nogensinde vælge noget andet? Det ved jeg. Så vi starter der. Vi skal åbenbart starte med den der. Så kan vi vælge den der. Jeg tror vi tager... Det giver nok bedst mening det her, hva? Tror ikke det er det bedste? I think it's best. Vi tager Add Title igen, og så tager vi Soft Focus den her gang. Oh. Hvorfor blev der lige pludselig lyst? Jeg har bare arbejdet 12,8 timer! Oh god, vi skal have en bedre computer. You listen subscribers. Det er fordi jeg ikke lavede en ny video. Alright. Det går stærkt med subscribers, når først de går i gang. Publish video. Okay, vi er nødt til at finde ud af, hvad der kommer af nye spil. Take a selfie. Social network. Request from friend. No, thank you. Se, det her, det er film. Upcoming events. Hvor kan jeg se, hvornår der kommer nye spil? De lå sig der. What the crap? Hvad fik vi penge for? Vi fik penge for et eller andet. Alright, lad os lige study. Vi skal også passe på, at vi ikke studier for meget. Altså, glem hvad min mor siger. Nej, lige meget. Vi skal bare kunne bestå prøven. Det er det eneste, der betyder noget. There we go. Lad os sove. Så lad os upgrade bagefter. Lad os se, om ikke der er et eller andet, vi kan gøre. Task complete. Thank you.
Okay, Planet Wars Cutter 2 has been released. We need... Go shopping. Go shopping. We need... Et eller andet. Der var et spil. Halbusik. Counter-Strike. No, no, no. Det er det her. Select. We need this. What? Phone company. Faster internet connection. Accept deal. Det skal vi have. Oh no! Det var et scam! Nej! Ej! Okay, det kommer i dag spillet, så lad os gøre klar. Lad os spise. Der er altså hurtig levering. Amazon. Lynhurtig levering. Så vi venter bare på, at spillet kommer nu. Det kommer jeg! Mega fint. Og vi er klar. Vi er så meget klar. Kom her, spil, hvor du er henne. Cutter 2. Vi laver en first impressions. Lad os prøve det. Kan vi lave noget? Nej, vi kan lave noget. Vi prøver at lave en first impressions den her gang. Når den lige er færdig med æde. Det er vi ikke, jo. Og vi har nogle flere kort. Dem skal vi også lige have. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Kan vi vælge ikke noget webcam her? Nej, det kan vi ikke. Vi skal vælge webcam. Alright. Continue. Kom. Oh god, langt til der. Kom Keen. Spiller Planet Wars First Impressions next. Okay, nu laver vi en First Impressions video igen, og så får vi se, om det er noget værd at lave de her First Impressions, eller boom. There we go. Thank you. Boom. Vi er sygt gode til at lave de her videoer. Vi har 10 points tilbage. Serious comment. Klart. Og yeah man, you found a hidden item. Sing and comment. Totally. Nu skal vi bare match de her. Like this. Og like this. Like this. Awesome video. 16 timers upload. Ej, jeg vil have bedre internet. 98% interest. Vi skal have en bedre computer, så vi kan få de her videoer ud hurtigere. It's not enough. Publish video. Do you want to... Justin! Oh, Justin. Yeah, man. Nej, Justin vil chat. Og så kan jeg virke min computer ikke. Kan jeg opgradere? Jeg kan ikke lære. What the? Og jeg kan få en anden tøj på. Cancel. Det behøver vi ikke nu. Jo, event. Vi skal til event. What? Har vi misset convention? Why? Hvorfor? Det koster os $100 at købe den billet. Og det var i dag. Okay, han vil... Nej. Hvad sker der? Hvad skal der ske for det? $100 ud af vinduet. Okay, så ham her, han vil gerne flytte sammen med mig. Alright, det vil vi gerne. Så skal jeg bare samle $160 sammen. Der kommer nogle penge der, fedt. We've unlocked a new video type og starting to blablabla. Nu kan vi lave vlogs. Nice, okay, vi er nødt til at arbejde, vi er nødt til at tjene nogle penge. Ej, nej, vi missede den der convention. Har jeg misset en eller anden pop-up eller sådan noget? Det har jeg sikkert. Der er så mange ting i det her spil. Det er helt åndssvagt. God damn it. Hvem er ham der? Jeg går amok nu. Det er ham igen. Det er altid ham her. Kan jeg ikke? Gik lige ham. Hvad vil du? Nej. Jeg lige lader. Test date. Skal vi se, hvor klar vi er? Vi er overhovedet klar. Men der er også lang tid til. Der er lang tid til, mor. Slap af. Alright, så lad os study. Og bagefter, lad os sove. Og se, det vælter ind med subscribers nu. Lad den der first impressions video. Og så har vi snart $150, har vi ikke? Lad os work mere. Den der. There we go. Hvad, har vi fået den her? Experience. Vi har fået noget experience, vi ikke har unlocket. What the crap? Watch me play. Hvad gør det? Make gameplay video is really easy. Ej, nej. Vi kan jo klippe alt muligt experience, fordi vi ikke kan trykke på de her åndssvage knapper hernede. Alright, lad os lige work, så vi kan få penge til at flytte sammen med vores kinesiske ven her.
Det må være mål nu. Vi skal simpelthen have vores egen lejlighed. Jeg skal flytte væk fra min mor. Jeg har ikke tid til at skulle study og sådan noget. It seemed it was time to get my own place. I could see the apartment my friend found through the door of my room. Moving out. New goal available. Get home. Oh yeah. Åh, 4 gange så hurtigt internet. Cooking paid by you. Det bliver dyrt det her. Study! No! I like this. Og der er kurser. Betyder det, at vi går på universitetet eller sådan noget? I don't even know. Vi gjorde det, mans. Ny lejlighed. Jeg vil gerne flytte sammen med Justin. Fair nok. Here in this room, I found a living YouTube. So I devoted myself to title. I reach 50,000 subscribers. Så når vi når 50,000 subscribers, så vil vi komme videre. Besides, in this department, I had the time to study courses and improve my YouTube. Okay, så nu er alt bare... Vi er all in på YouTube nu. All in YouTube. Nej. Gå væk. I could eat... Goals, open your fridge, eat a sandwich. Alright, dudes, vi slutter afsnit 3 af YouTubers Live her. Vi er nået super langt. Vi har fået vores egen lejlighed nu. Nu er vi all in på YouTube. Ja, slap af. Tusind tak fordi I så med. Hvis I gerne vil se endnu mere YouTubers Live, så kan I vise mig det. Ved at smide et like, smide en kommentar, fortæl mig hvad I synes. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses i næste afsnit.